Godmorgen alle sammen, og hjertelig velkommen tilbage til min kanal. I dag er det onsdag den 20. maj, og i går var jeg op til min skriftlige danseksamen. Men i dag, der skal jeg faktisk nogle spændende ting. Jeg skal hente min hue på skolen her kl. 11, og klokken er kvart i 9, og jeg skal til et bad nu her og sådan noget. Men jeg vil bare lige sige, at den her video den er sponsoreret af nordicskin.dk. Jeg kommer til at vise nogle af deres produkter nu her, efter jeg har været i bad. Så følg med. Men ja, ellers så skal jeg op til min storfødselsdag i dag. Og aflevere en paratetaske, som jeg modtog i går. Tada! Ja, den er fra Vestia Collective, og den er... Ej, den er sød! Og ellers så skal jeg bare hygge og slappe af med hende, fordi at, jeg har Kristi Himmelfartsferie i morgen. Og så skal jeg bare... Ja, jeg skal jo ikke i skole noget i dag, så ja. Jeg har lige taget et mega dejligt bad. Jeg skal have mit Nordic Skin rutinen i gang. Jeg startede den her i sidste uge, onsdag, og det er onsdag i dag. Det er nemlig denne her, og det er nemlig en laser. Og den her behandling, den tager op til 12 uger, og jeg er i gang med min anden uge nu. Det er nemlig permanent hårfjerning, og det er jeg mega excited over. Jeg er mega sådan op at køre over den her, fordi jeg er lige med at tænde for den, og der kommer en lader med. Og hele beskrivelsen af, hvordan man gør det, og om det er sikkert og sådan noget, det hele står nede i beskrivelsesboksen. Jeg linker deres hjemmeside nede i beskrivelsesboksen. Inden på deres hjemmeside, så står der, hvilken slags styrke du skal have, eller hvilken styrke, der er beregnet til dig. Jeg ved i hvert fald, at min styrke er mellem 4-6, og jeg tager normalt bare 5 for at ligge imellem. Men den er på 1 lige nu, og jeg skruer bare op til 5. 5. Og jeg har barberet over det hele, både under armene og på benene. Det er de steder, hvor jeg ligesom gerne vil have permanent hårfjerning. I skal holde den her knap nede, hver gang at I laver en bevægelse. Og bevægelsen skal kun foregå én gang. Så fx her. Det er den ene bevægelse, og der må I ikke gøre det igen. Og det gør ikke ondt. Den her IPL hårfjerner, den giver nemlig 30% rabat. Og det er egentlig bare på navnet Jess30. Og det kommer til at stå ned i beskrivelsesboksen det hele. Men jeg tror lige nu, der skal jeg lige gøre mig klar. Bare lige sådan få se lidt frisk ud. Jeg synes, det er rart lige at have lidt makeup på en gang imellem. Jeg er seriøst så spændt for at få min hue. Altså, jeg glæder mig så meget til at se den. Og jeg glæder mig bare sådan til at... I skal se den, og jeg glæder mig så meget. Jeg glæder mig så meget til at bare sådan selve huen og se huen. Også bare sådan, hvordan den kommer til at se ud på mig og sådan noget. Det er sådan noget. Så sundt. Tada. Nu skal jeg lave noget kaffe. Sådan ser min mor ud. Det er chiagrød med yoghurt, hindbær og noget choco crunch. Bare lige sådan for at give lidt sødme og lidt lækkert. Jeg spiser lige min morgenmad og drikker min kaffe, og jeg skal afsted her om en times tid. Jeg ved ikke om min ven, han kommer nemlig og henter mig, men jeg tror sgu ikke, han er vågen nu. Hej Marvin! Jeg har sygt mange bumser på højre side. Du har ingen bumser. Nå. Kommer lige så okay. Hahaha. Det er jo. Nå. Det er en skid. Nej, jeg tror, det står på siden. Står det på siden?
Hej. Hej. Oh my god. No. Hvordan får man den nu op? Men hvor? No, det er ikke kaos. Nej, har du skrevet bændende nu? Ej. Jessica Lee. Ej, det er flot. Åh, det er så sjovt. Hvad er det, jeg sagde? Den var sådan lige tilpas, men den har du fået, jeg er lige skubber. Det er ikke bare skruer. Det er ikke bare ikke. Åh, du kan. Så har vi fået alle huerne. Okay. Det ligner bare lort nu. Ja, det er sådan. Hvorfor går du så ikke på toilet nu? Pige. Jeg håber, det kommer med i bloggen, det her. Jess, hvad siger du? Det var også Alberte, hun sagde, hun var mega bange for det. Nej, okay, men så er det lige meget. Og vil I se min hue? Nej. Jo. Ja, det har for... Unboxing. Jeg har købt jubilæum. Nej. Er det jubilæumshue? Kongehue plus. Ja, kongehue, ja. Kongehue plus. Nej. Nej, nu er en lille baby. Nå, du har taget det der bånd med. Min har jeg har gjort det uden bånd. Og min er bare sådan. Jamen, der er kaos, det er lidt ekstra. Det er Josef. Er det godt til dig? Mm. Og I er varme. Vi fejrer lige, vi har fået hue på. Ja. Hold den på. Jeg sveder virkelig meget, men jeg ved ikke, om jeg kan høre mig. Vinduet er åbent endnu. Men anyways, jeg er i hvert fald kommet til Aarhus nu. Min søster hun er hjemme klokken 3, og klokken er 20 minutter over 1. Så nu tænkte jeg, at vi skal åbne. Hvad er der i den her? Tada! Ah, det er så flot! Jeg har købt den med ruskin. Og så står der mit navn her på. Så har jeg købt lidt betræk til. Jeg vil sige sådan lidt ekstra betræk. Sådan en horn, eller sådan en, der kan larme, når man er studenterkørsel. Og så har jeg fået fløjte. Eller købt en fløjte til. Glas til. Hvor der står Jessica Lee. Horsens Statsskole 3. sæt. Jeg skal have et drik af, når jeg bliver student. Og så har jeg fået en kuglepen til. Jeg ved ikke, hvad der sker for mig. Jeg er bare sådan helt oppe at køre lige nu. Okay, jeg har lige fået mig en god times lur, og min søster hun stadigvæk ikke kommet hjem endnu. Sammen. Hvad skal du have? Snak på dansk. Jeg skal have vores. Jeg vil sige weekday, jeg skal nye jeans. Prøv at gøre. Vi skal tacos. Hey guys, klokken er 22 nu, eller sådan lidt over 10. Og min søster og jeg, vi skal til at slappe lidt af og fjerne makeup nu. Og jeg vil lige prøve den her. Den er så god til at fjerne huer fra normal. I kan bare købe den normal, den koster 40 kroner.
using this one. Den er mere. Jeg plejer altid at åbne den først, inden jeg sådan gør min næse fugtig. Og så plejer jeg altid sådan, og sådan at åbne den her, for den sådan lidt løs. Hvad skal vi så? Nå, men jeg tror, at jeg vil stoppe vloggen nu, og så skal vi gå i seng og bare hygge. Hvordan bliver det? 2 sekunder. Men jeg håber, at I kunne lide den her video, og så ses vi selvfølgelig en anden gang. Husk at følge mig på Instagram, og like og subscribe til my channel. Husk, I har en rabatkode på just30. Det hele skal nok stå i beskrivelsen. Hej hej!